Jammies! Jammies! Ring nu med klokken engang! Hey! Jammies! Og i dag er vi... Guppi! Nej, ikke igen! Guppi! Han har sat sig fast på mig. Har prøvet det. Skal vi ikke tage en film af det? Jo, vi er i gang. Guppi! Guppi! Hold op og hold fast i mig! Guppi! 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 To sekunder! Au! Det er dejligt, ikke? Hvordan var det ude? Hej til Tobias. Hej. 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 Slipper du ham aldrig? Nej. Er han så sød, eller? Ja, det er han. Hvad hedder han? Han hedder Kitty. Nu hedder han Kitty. Hej, Kitty. Hvad filmer du? Ja. Det var du. Okay. Her er det Lasse Christiansen, Asja, Timberhopper. Er klar? Vi må gå ind ud i. Jo. Hold sig i. Au. Kan han nogle kunstner? Ja. Prøv at se her. Sambe, sambe, sambe. Sambe, sambe, sambe. Sambe, sambe, sambe. Sambe, sambe. Sambe. Det gør da ondt på ham, gør det ikke? Jo. Så. Fy. Så, hold nu. Hold. Au. Hold. Hold. Giv så slip på mig. Guppi. Guppi. Må jeg have en kop? Nå, Guppi. Guppi. Jeg har det ikke. Vi sætter os nu. Guppi. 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 50 minutter. 59. Du er kameramand. Ser min pung går ud. Kan du se hans røv? Ja. Hans store røv. Jeg har fanget ham. Altså, du tæller altså til at filme hjemmesbilen. Det er sådan noget med, sådan noget med model, så får man penge for det. Altså, ikke sådan noget. Du får penge for hjemmesbilen. Det er jo ikke meget, du tjener. De ringede ud efter militæret af mulige, og Rulle Maria fik dem til at aflede den der bombe. Det viste sig så, det var slet ikke nogen bombe. Det var et æske ned fra Borgs Bageri med 6 Napoleonskager. Jo, men Hvis du ikke har et sted at købe vind, så er det lidt. Det er så et sted. Her kan man købe tøj. Og god tilbud i den her uge. Det skyld jer det. Hvad var det, den lavede der? Og her er det nyhederne med en ekstra udsendelse. Jeg beklager, men senere i dag, der kommer jeg til at sige, at dem fra Borgs Bageri... Jeg får at vide, at jeg skal kigge herover. Men det var fordi, at der var en æske nede fra Borgs Bageri på togstationen. Og der sagde jeg, der var et æske med 6 napoleonskager. Det passer ikke. Det var kun 4. Du kan købe tøj! Fik jeg det med? Fik jeg købe tøj? Lige altid! Står i kameraet med.